en klasse 4, fordi jeg har, ja, jeg har simpelthen fisket for meget her i foråret, så jeg har fået kastarm eller tennisalbue. Og derfor kan jeg kun gå med en 4, for ellers så går jeg med min 8, og så dør min arm inden for en halv time. Så det var lige før, jeg var lidt nervøs over at tage en 6'er i hånden, og den er for tung. Men jeg har gået med 4'eren her til morgen, og jeg kan selvfølgelig ikke kaste så langt. Gør heller ikke så meget. Godt for en fisk, selvom man ikke kaster langt. Så får jeg den i hånden, og jeg vil sige, jeg vil faktisk sige, at jeg bruger noget mindre energi med en 6'er. Jeg belaster min arm mindre med en 6'er, end jeg gør med min 4'er. Og så kaster jeg i hvert fald 10 meter længere. Minimum. Og der er ingen tvivl om, nu har jeg jo været vant til de her hurtige kyststænger. Men hen over årene, så kan jeg også mærke, at jeg skal stå der, og man skal virkelig... Der er gang i den, men den her stang, den arbejder for dig. Jeg bruger ikke så meget energi, jeg kan have stangen længere ind til kroppen. Og jeg skal sådan set bare koncentrere mig om at køre rytmen, og så gør den arbejde for mig. Så ja, det er sgu nok den største kastkanon, jeg har haft i hænderne nogensinde. Det er godt tænkt, det er godt arbejde, det er en god stang.